Du tror, det er sukker, du ikke kan styre, men i virkeligheden er det faktisk noget helt andet. Så hvis du gerne vil slippe for de her 4:30 cravings og hovedet ned i snackskuffen, så se med her, for så viser dig nemlig, hvordan du gør det på en måde, som virker hver evig eneste gang. Du får ikke spist, ikke fordi du springer over, men fordi dagen løber fra dig, og så rammer muren altså bare. Og så begynder kroppen at råbe, den beder om hurtig energi. Du kalder det her en dårlig vane, men det er faktisk bare ren biologi. Og det handler ikke om sukkeret, det handler om noget helt andet. Og løsningen, det starter med det allermest oversete, nemlig rytme. Når kroppen ved, hvad der kommer, så slapper den af. Cravings, de forsvinder altså ikke, men du lærer at kontrollere dem. Jeg viser dig løsningen lige om lidt. Helt gratis, og den virker. Når du går for lige uden mad, falder dit blodsukker. Kroppen går i alarm, ikke psykisk, men fysisk. Den tror, du sulter. Spiser du uregelmæssigt, går kroppen i nødstilstand, og den eneste, den forstår, er sukker hurtigt. Men cravings er ikke en svaghed. Det er feedback, og du kan ændre, hvordan du reagerer på det. Det her er præcis, hvad jeg viser dig i min gratis e-bog. Hvordan du går fra kamp til kontrol i stedet for. Skriv Go Power, så sender jeg dig e-bogen med det hele.